Vi driver en ren planteavlsbrug med 860 hektar, hvor de 270 hektar det er kartofler. De 240 det er til mel, og resten det er vores egen opformering. Vi har brugt cropset flere år. Vi har brugt det i vores slægtkartofler i mange år til at jævne dem af med, når de har de der 20 mm i størrelse. Så prøvede vi sidste år i nogle kartofler, eller uvandede kartofler, og køre noget cropset på i, lige efter en tørkeperiode. Det var simpelthen for at nedbringe stresssymptomerne, altså sådan planten hurtigt kunne komme ovenpå, når der kom lidt vand. Og det havde vi faktisk rimelig gode resultater med på de yderne, vi gjorde det på. Vi tog simpelthen hver anden sprøjtspor og gav cropset og vandet og undlade. Det viser, da vi gravede dem op, at der var et ton stivelse mere per hektar, der hvor vi har kørt cropset. Så det kan man sige, at det var en rimelig fornuftig forsøg. Men umiddelbart kan vi ikke se, at det kan være andet, for vi har jo behandlet dem fuldstændig ens. Så det har vi planer om, at vi vil prøve igen, hvis vi kommer ind i sådan en tørkeperiode igen.